Der var masser af forventningsfulde borgere og potentielle vælgere i alle aldre, da landets statsminister, Helle Thorning-Schmidt, havde annonceret, at hun ville komme forbi Banegårdspladsen i Odense en forblæst torsdag eftermiddag i valgkampens første uge. Der var selvfølgelig også et pænt opbud af socialdemokratiske partisoldater med røde roser. Og en borgmester, der delte bolsjer ud, imens ventetiden trak ud. Okay, jeg skal lige høre de der bolsjer der, ikke? De er ikke helt røde. Nej, de er ikke røde. Men altså, man kan bare ikke få ordentligt røde bolsjer nu om stunder. Jo, det kan man jo forhåbentlig godt, ikke? Men det var de rødeste, jeg kunne få lige sådan på hånden her, ikke? Så, men ballongerne er røde. Det kan vi glæde os over. Men der er ikke sådan en slags... Ja, vores bukser er røde også, ikke? Men hvad er sådan et symbol i det, Anker? Det med, altså, at I er jo blevet sådan lidt lilla sammen med de borgerlige og de radikale. Nej, vi er nødt til at lave politik for hele Danmark. Det er det, Socialdemokraterne gør. Det er også det, jeg gør i Odense. Politik for hele byen, alle byens borgere og virksomheder. Ung som gammel, det er det, det handler om. Det er hele livscyklusen, det handler om. Og derfor skal vi lave politik, der varer hele livet. Men tænker du så ikke engang, så kan det måske i virkeligheden være lidt ligegyldigt, hvem der bliver statsminister inde på Christiansborg, altså fordi, at, I laver alligevel de her brede aftaler med de borgerlige? Nej, det er jo ikke ligegyldigt. For at se, nulvækst, det betyder store besparelser i kommunerne. Det har vi prøvet rigeligt af her i Odense. Vi vil ikke flere besparelser. Vi vil gerne have vækst og udvikling. Derfor skaber vi også vækst og udvikling i vores egen by. Det håber vi også, man gør i Danmark, og det tror vi på, vi gør bedst med en socialdemokratisk ledet regering. Og så endelig klokken 18.12, kun lidt over en halv time forsinket, ankom hun så, hende vi alle ventede på, og så var det ellers med at finde en plads mellem alle de mange af tidens nye fotografer, der skulle forevige sig selv og statsministeren, der var taget ud for at møde folket. Hvem var så det første? Så selvfølgelig også pressen, der til sidst blev tildelt spørgetid i en nøje hierarkisk rækkefølge, hvor selvfølgelig det tidligere Monopol-TV, Danmarks Radio, kom først, og vores helt lokale Lokal-TV, er der noget, som fik lov til sidst. Hvilken forskel vil det egentlig gøre, om det er dig eller Lars Løkke, som bliver statsminister? Vi har lavet rigtig mange aftaler med alle partier i Folketinget. Vi har lavet 3 finanslov med Enhedslisten og SF, og 1 med de borgerlige. Så det, der kendetegner min regering, det er, at vi laver aftaler med alle partier i Folketinget. Og det er jo så også noget af det, der vil være anderledes, hvis Lars Løkke Rasmussen bliver statsminister, fordi han har jo også tidligere stået for blokpolitikken. Her på det sidste, så har I kommet med nogle velfærdsudspil, blandt andet en børnepakke. Er det et udtryk for, at der egentlig I har erkendt, at der er blevet sparet for hårdt ude i kommunerne de senere år? Vi har ikke sparet i Danmark. Vi har brugt 14 milliarder mere på velfærd siden 2011. Okay. Det sidste spørgsmål det er, at dagpengene har spøgt siden efteråret 2012. Hvorfor har I ikke lukket det problem inden det her valg? Vi har gjort rigtig meget for at afbøde konsekvenserne af den dagpengereform, som Kristian Thulesen Dahl og Lars Løkke var en del af. Og det betyder også, at vi har brugt næsten 4 milliarder kroner på at sikre, at mennesker ikke kom i klemme. At mennesker, som har opbrugt deres dagpengeret, de har haft forsørgelse. Det har kostet mange penge, men det har også været vigtigt, fordi der er ingen tvivl om, at vi var nødt til at reparere på den dagpengereform, som vi besluttede før valget. Skal Venstre være med i en ny dagpengeaftale? Det bestemmer Venstre jo selv. Jeg er ikke i tvivl om, at hvis vi skal have en ny dagpengereform eller dagpengesystem i Danmark, så bliver Socialdemokraterne nødt til at stå i spidsen for at sikre, at det sker. Det nytter ikke noget at få Lars Løkke Rasmussen og Kristian Thulesen Dahl til at rydde op. Det er dem, der har skabt problemet helt fra starten, og derfor er det bedre, at vi sikrer, at vi får et nyt dagpengesystem i Danmark. Så klokken 18.37 var der lige tid til et par sidste selfies, inden at statsministeren drog videre ud i det danske land. Ja.